her vil vise, hvordan man sætter PWM op til Buffer Boost. Og selve programmet kan I finde inde på Kammersnet. Jeg går ind under vores gruppe, fildeling, student folder, færdig delopgaver og hente PWM ned. Den der bare hedder PWM af Aslak Mango. Og hvis I så pakker den ud, så skal I gerne få en fil, der hedder PWM. Og hvis I går ind og åbner den med Admin Studio, så får I noget, der ser sådan her ud. Herover til højre kan I se alle filerne, der er i den. Der er noget ADC til at lave målinger, der er noget fast PWM til at lave PWM-signaler. Så er der noget main, som der styrer det hele. Så der er en, der hedder konstanter, som indeholder alle værdierne vi roder med. Og så er der en, der hedder usagt, som bruges til debuggen. Hvis vi starter med at gå ind i konstanter, der ligger alle de filer, eller alle de værdier, som der I gerne vil pille ved. Det er til at starte med, om det er en boost converter. Hvis det er en boost converter, skriver I 1. Hvis det er en bug, skriver I 0. Så skriver I hvilken frekvens I vil have på jeres PWM-signal. Det skal altså forresten siges, at jeres PWM-signal er på pin 13. Eller ikke pin 13, pin 12, som også står her. Så kan I indtaste en max duty cycle og en min duty cycle. Og den er fra 0 til 100%. I kan også indtaste hvilken spænding I ønsker at få. Hvilken spændingsdeler I er sat ind. Spændingsdelerne er fordi, at vores ADC kan ikke tåle mere end 5 volt, så man kan maksimalt sætte den op til 5 volt. Så og det er noget, man så skriver op en referencespænding, den er sat til. Måden man sætter referencespænding op på, det er ved at sætte ledning fra ARIF over til for eksempel 5 volt. Nu kan jeg ikke se, jeg tror jeg ramte den. Nej, det var vist en ground jeg ramte. Ja. Og så vil jeg sætte ledning fra ARIF over til 5 volt, så vil den så have 5 volt som en referencespænding. Jeg spændingsdeler, for eksempel, hvis det er, I har et 25 volt signal ud af jeres system, så vil for eksempel, hvis det er, I får det ned på 2,5 volt, så vil jeres spændingsdeler faktoren være på 10. Eller hvis I får det, hvis I har et 6 volt signal, som I får ned på 3 volt, så vil divisionsfaktoren være på 2. Og den der divisionsfaktor på jeres spændingsdeler, den skriver I ind her. Sidst så er der også en ADC nummer, og det er faktisk hvilken nummer I måler fra. Så I har alle jeres analog ind her, fra 0 til 14 tror jeg, og I kan skrive tal fra 0 til 7 ind, og det vil så være der, hvor I trækker jeres spænding, den der kommer fra spændingsdeleren, som er koblet på jeres output af systemet. Og til sidst, så skal I også have en common ground mellem portet. Så I kan trække en ground herfra, herfra eller herfra over til jeres system. Og det er sådan set sådan, I sætter det op. Programmet det henter de her værdier ind, som I har indtastet, og justerer sig ind ud for det. Hvis I gerne vil lave noget debugging, hvor der er I kun smider et signal afsted, eller ikke en duty cycle afsted, en specifik duty cycle, så kan jeg også lige vise jer, hvordan man gør det. Hvis det I går ind i main, så er det hernede i while 1, at selve logikken er. Den tjekker alt efter om
eller den tjekker om målte ADC-værdi er større end den ønskede spænding, og så tjekker den om det er en boost eller en bug, og så forøger den duty cyclen eller formindsker den, alt efter om det er en boost eller bug converter. Og det samme gør den for, om den er mindre. Og på den måde justerer den sig ind. Men hvis der ikke kun vil have én specifik duty cycle til systemet på, så kan I lad os lige være sikker på, ja, det var der. Så kan I udkommentere den her logik, og så kan I indkommentere den her, hvor den siger set duty cycle, og den sætter duty cyclen i procent. Hvis I vil have endnu mere debugging, så kan I også push til computeren med UART-modulet ved at bruge den her metode, og så hvad I vil smide over. Lige nu smider den ADC-måling, den måler